Alright, så fik man også set det med Johnny Gade i Sims 4. Er du en ny Sims 4 spiller? Rimelig meget. Skip træningen. What? Jeg har ikke brug for træning. Skip det pis, mand. Hopper direkte ud i det. Professional Sims player. Dab on them haters. Ja, hvad for noget, siger hun? Hvad siger damen? Hej, jeg hedder Fie. Selvfølgelig hedder du Fie. Du hedder Fie, og du hedder Laursen. Fie Laursen, the girl. Hun er bare klar på ting. Hun er en voksen kvinde, og hun spiller kedelig. Nej. Ej, der skal være varm. Lys. Nå, det er hendes stemme. Hey, bloggen. Den der stemme, den passer til hey, bloggen. Mitzel Benarla. Kjæve Horm Agonal. Oh, Zatork. Give it to me. Det må være melodisk. Det er hey, bloggen. Yeah, boy. Vi er, hvad er det her for noget? Vælg en stræben. Hun stræber efter popularitet. Er det ikke rigtigt? En festabe, det tror jeg var så roligt, man kan kalde hende. X on the beach kind of girl. Vælg en egenskab. Hun er altid en... Hun er en spasmager. Altså, hun tager det kokainer, der. Er det ikke rigtigt? Hun er altid lidt op at køre. Hvad kan hun ellers være? Elsker hun kunst eller bøger? Det påstår hun godt nok, hun gør, men jeg tror ikke helt, på det. Og hvad med det her? Hvad udadvendt? Ja, det må man sige. Hun laver noget YouTube og er sådan rimelig klar på ting. Kleptoman, stjæler ting. Stjæler hun indhold? I don't know. Sjuskehovedet, klodset. Klodset er hun i hvert fald. Det er hun, 100%. Spil. Laursen. Klik på hakket for at gemme denne husholdning i dit bibliotek og begynde at spille. Hakket. Det må være hakket. Jeg har hakket. Bum, har I set mig uden tøj på. Vælg den verden, hvor du vil flytte ind. Hvad er det her for noget? Willow Creek, Oasis Springs. Og det ser jeg med idyllisk ud, det er. Hun har 20.000. Boy, det er sgu da money in the bank. Du skal vælge en ubeboet grund til din husholdning. Nå, så skal jeg vælge, hvor rabathytten... Det... Vi skal 100% bo på rabathytten. Fordi det ved jeg, det er sådan noget swipe up Instagram noget. Brug rabatkoden, Fie Laursen. Rabathytten, det er the place to be. Move in. Ja, det er det perfekte hjem. 100% mand. 100% swipe up og brug Instagram kode Fiepien. That ass, goddamn. Okay, hun har godt nok former hende her. Det er jo Fiepien. No lie. Very nice. Hun tjekker allerede sin telefon. Det her vaskeægte Fiepien. Jeg ved ikke, hvorfor hun tænker på blæksprut op, men det gør hun. Hun har former. Det vil jeg give hende. Hallo? Fie Laursens hus, det... Kommer ikke her lige nu. Oh, handsome man running, Fie. Han kommer hen. Læg an på ham. Gå. Take him. Got him. Eller er det bare en kvinde? Jeg tror, det var en mand. Byg. Okay, vi skal have gang i noget byggeri her. Jesus Christ, so many options. Trendy madoplevelse. Hvad er det her for noget? Er det sådan noget udvidelse fra vores køkken til dit? Holy shit, der er med mange ting, man kan bygge. Er du sindssyg, mand? Det er svært ved at overskue det her. Kitchet, kikset køkken. Det er jo KKK, Kokos Clan. Det ved jeg ikke, om det er en smart forkortelse. Et kitchet, kikset køkken. Det lyder som noget, Fie hun godt kunne finde på. Lad os købe det her køkkenrum her. Hvor skal vi placere det på grunden? Hvor skal vi placere det? Det er så spørgsmålet. Skal vi placere det helt ud? Ej, vi kan nok ikke placere det på brandhanden. Hvad med, vi skal også have noget have jo. Alright, vi placerer det her. Fies kikset køkken. Det lyder nærmest som en YouTube-serie. Alright, vi har køkkenet. Og jeg tænker, vi behøver nærmest ikke bygge andet end køkkenet, fordi det er jo der, kvinder hører hjemme. Kvinder i køkkenet, det tror jeg, vi alle sammen kan være ret enige omkring. Så vi behøver nærmest ikke at bygge mere, men for seriens skyld tænker jeg, at vi bygger et toilet også. Blot det nødvendige. Kosmisk renhed. Okay. Funktionelle følelser, det rene afslapning. Forfængelighed i genbrug. Er være forfængelig. Altså, jeg har det sådan lidt, jeg tror, at 400 er rimelig forfængelig, men hvis vi bruger knap 10.000 af de store knaster på et toilet, så har vi ikke mere. Så skal hun sove på græsplænen. Skal vi gøre det? Hvor forfængelig har man lov til at være? Rød. Hun skal 100p her, det er rød. Det er Fiepien. Det gør vi. Hvordan åbner man op til et andet rum? Kan man... Og så er der en dør der, eller hvad? Eller hvad? Eller er det bruseren, der er der? Jeg har ingen idé. Jeg har ingen idé om, hvordan det her det fungerer. Lad os bare prøve. Lad os fyre den af. Okay, du kan rimelig meget ikke komme ind der.
Du kan rimelig meget ikke komme ind der. Hvordan? Nu, hvad? Hallo? Okay. Jamen, døren den er her simpelthen. Nej. Man går ind i toilettet udefra. Hvor er det helt smadret det her. Men så er det faktisk godt, jeg lige ved, hvordan man laver væg. Fordi at der er en gang her nu, har jeg fundet ud af. En kæmpe gang faktisk. Ja, det ligner godt nok lidt et metalfængsel, hun bor i nu. Men det har jeg lige fundet på, at der skal bare være en væg der. Og så skal vi have nogle døre. Døre, de... Kommer ikke her lige nu. Døre, der var den jo. Perfekt. Regnbuedør. Den koster 115. Vi har ikke råd til en dør i Fies hus. Okay, kom ind i huset. jeg beklager ekstremt meget afslutspillet. Jeg tror, vi bliver nødt til at lave et nyt hus, hvor der er døre i, ellers så bliver det fandme med opbakke. Nyt spil. Ja tak, skip træningen. Vi prøver lige forfra. Tilføj en simmer fra galleriet. Hvad? Nej, jeg vil tilføje min egen simmer. Hvad? Nej, stop. Vi laver bare fie forfra. Vi havde alligevel ikke nailet gangarten. Altså, hvor mange gangarter er der lige? Ja, hun går lidt som klokkeren fra Notre Dame. Det er den rigtige fiepige. Det er den rigtige fiepige. Nu er den ved at være der. Præcis. Og... voksen. Ung voksen, tror jeg. Altså, hun er sgu ikke helt voksen. Det tror jeg aldrig rigtigt, hun har været. Melodisk igen. Og så skal vi bare lige have gang i hende her. Jeg tænker også alligevel uterrenelig. Den passer bedre til hende. Den får hun altså lige uterrenelig. Og barnlig, den får hun altså også lige kastet ind. Så super duper dope. Så er vi klar med Fiepien. Og så tilføjer vi faktisk en simmer. Det havde jeg helt glemt før. Men Fie, hun har jo faktisk en kæreste. Og det er Boris. Og han... Ja, han går nemlig sådan der. Og hans stemme, den er... Han er nemlig rigtig smart, hans stemme. Det er den der, skipper jeg biber, ja, lige præcis. Hvad stræber Boris efter? Han stræber efter formue. Han stræber efter at blive rig. Det er Boris' end goal, end game her i livet. Han er en spasmager, Boris. Han brænder nogle Louis Vuitton-sko og noget. Vi kender ham. Hvad er han ellers? Kleptoman, ja, han har det med at stjæle noget indhold og lave nogle Instagram-kampagner, der vist er lidt... han er meget materialistisk. 100%. Det er Boris. Så tror jeg sgu, vi er ved at være klar. Og han skal lige have et navn. Det er selvfølgelig Boris Tette Laursen. Så har vi ægteparret her. Laursen-familien. Got it. Så kan vi komme rigtigt i gang. Den her gang skal vi alle er samme sted. Og vi skal lige have et hus den her gang, som vi rent faktisk... der dør i. Rabathytten, ja tak, den kører vi den ind med. Rabathytten, way to go. Vi prøver lige igen. Så har vi sgu de unge og håbefulde mennesker. Altså jeg bliver nødt til at sige, at den her gang, der har jeg faktisk lyst til, at at jeg starter med at bygge en dør. I'm not kidding, jeg har lyst til at starte med at bygge en dør den her gang. Fordi det er det, jeg har brug for. Vi har brug for en dør. Og døren, den skal være regnbuefarvet. Vi må ikke placere en dør. Got it. Vi starter overhovedet ikke med en dør. Jeg troede, vi startede med en dør. Det er ikke det, der sker overhovedet. Vi skal have lavet en indgang til dem, eller vi skal også lige have lavet en grund. Jeg tænker, at vi gør lige lidt plads til, der skal være noget terrasse et eller andet. Det her, det er grunden. Det er huset. Big ass house. Det går faktisk hele vejen herover. Det er et stort hus, hvor der er plads til noget sjov og leg. Kan ikke placere uden for grunden. Hvad med, at du slapper af? Det er jo heller ikke det, jeg prøver på, vel? Så skal det lige passe her. Ja. Jeg tænker, det er fint det her. Hvordan ser det ud med pengene? Okay. Vægene er også det vigtigste. Nu har vi vægene. All good. All good. The walls are here. Så klikker vi på døren hernede. Og der skal 100 p være en regnbuedør, fordi vi ved, Boris han er sådan lidt... you know. Dope. Det er vægen. Ja. Det er vægen. Vi vil have farvepletter. Giv mig de farvepletter, boy. Giv mig de farvepletter. I love it. Farvepletter. Hvad så hvis vi viser vægen nu? Ja da. Ej, det her, det bliver dope. Det bliver Boris glad for. Det er sådan lidt et klovnehus. Ja tak. Gider vi overhovedet male det bagpå? Man kan jo ikke se det bagpå. Okay, det bliver vi nok nødt til bare lige for god ro og ordens skyld. Okay, det er en bedre start. Det er en langt bedre start. Vi har klovnevægene. Vi har regnbuedøren. Det bliver fantastisk det her. Det tror jeg, de bliver rigtig, rigtig glade for. Så tænker jeg,
næste, vi skal lave, det er noget gulv. Vi skal lave noget dope-ass gulv. Det der, det er så. Det er en klassiker. Det er en sand klassiker, det her. Ja, tak. Hvorfor er det så mørkt? Det kan jeg ikke helt... fatter ikke helt, hvorfor det er så mørkt. Kirsebærgulv. Jeg kan alligevel ikke se det gulv her. Jeg kan overhovedet ikke se gulvet. Lad os gå videre til toiletterne. Jævnt offentligt toilet. Præcis. Det lidt unikke ved Fie og Boris' hus, det er, at toilettet i huset, det er det offentlige toilet, de bruger. Det er et offentligt toilet, som de gør brug af, og sådan har det altid været. Og der er faktisk en regnbuedør lige her, som går ud til det offentlige toilet, hvilket er super duper fint. Alright, vi skal have noget dagligstue, et eller andet. Når du får gæster, moderne liv. Altså, vi bliver nødt til at spare på pengene den her gang. Jeg er virkelig ked af at se det. Men vi bliver nødt til at spare på pengene den her gang. Vi kører det broen her. Vi bliver nødt til at spare på pengene. Jeg håber, det er okay med jer. Men sådan er det. Vi er on a budget. On a budget. Stuen ligger der. Der går så en dør ud i haven fra stuen. Okay, got it. Det vender man, den vender man bare lige, eller hvad? Sådan der. Fie, vil du være... Hun kan tale med sig selv, simpelthen. Det er da altså, sådan rimelig... Det er sådan rimelig tragisk, er det ikke det, hvis de bare taler med sig selv? Tag en løb. Okay. Jamen Fie, hun løber lige en tur. Boris, han kan dele noget slad. Fortæl en vittighed om elefanter. The fuck, man? Fipin, hun legit, hun løber den bare af. Jeg aner ikke, hvor hun er. Hun er helt væk. Altså, jeg aner ikke engang, hvor jeg bor. Men hun er i hvert fald bare væk, Fie. Jeg bor her. Okay, nej, det er fint. Tilbage til sim-mode. Er Fie på vej hjem? Hun er ikke hoppet i havnen, vel? Det ville jeg være træt af. Hun kommer der! Fie is back! Okay, lazy. Lazy queen, mand. Nå, hun går selvfølgelig over fodgængerfeltet. Hun plejer da også at være lidt ligeglad med loven, sådan noget med skam og sådan noget. Så er Fisco tilbage. Jeg elsker gangarten. Hun er bare træt nu. Hun skal bare hjem og slappe af. Det er det, der sker lige nu. Kan man se, hvordan hun har det? Hun er tilpas, står der nede i venstre hjørne. Og hendes veninde, Liberty Lee. Hvad fanden? Hvad sker der her? Velkommen til nabolaget. Hvad nu hvis Fie, hun ikke vil snakke med nogen af jer? Lad være med at åbne døren. Don't do it. Boris, du skal skræmme dem. Hva? Kommer de med kage og alt muligt? Hvad er det her? Hun skræmmer Boris. I like it. Fie har fået en ny balladefærdighed, der giver mulighed for at narre andre med et elektrisk håndstød. Det bliver simpelthen nødt til handlinger. Hvordan gør et eller andet crazy? Nar med elektrisk håndstød. Håndtryk. Åh, Fipin. Jeg elsker det. Jeg elsker det, Fipin. Hvor er det dope. Yo, boys. Det var alt fra min Sims-serie. Jeg håber, I har et nyt dance-afsnit. Det kan være, at jeg laver noget mere Sims, hvis I synes, det er grineren. Det er sgu meget hyggeligt at sidde og flørle rundt med. De har stadig ikke brugt det udendørs toilet. Det er lidt skuffet over. Men anyways, boys. Like og kommentere, hvis I synes om det. Vi ses i den næste. Hey. Hej.